Hey Ivano, jeg synes det var sjovt lige at lave en lille video til dig lige hurtigt. Prøv at se her, hvis man tager det billede, du lige har sendt mig. Så kan man ind i Photoshop tage det der værktøj her. Eller endnu bedre måske det der værktøj, for det kan du bedre styre. Og så kan du lige sige, det der område her. Bum, det skal vi ikke have mere. Det fylder for meget. Så kan du tage, den hurtige måde vil så være at tage den her herovre, der hedder pipetten. Tag den der farve, eller lige højre klik og så sige 5 af 5 i det område. Altså det vil sige 5 pixels i det her område. Og så kan du tage penslen her, lave et nyt lag oven i Photoshop, og så kan du lige skrue op for penslens størrelse her, den er måske lige for stor. Sådan der. Og så kan vi begynde at male over kiosken i vægfarven, så godt som vi nu kan. Nu har jeg så skruet den på 50%, der kan man skrue lidt op. Sådan så, og så kan jeg fjerne markeringen igen her. Det gør jeg bare ved at sige select, deselect. Og så kunne man tage det der plaster der. Og plaster fungerer på den måde, samme måde her. Man kan styre størrelsen på penslen her. Så tager jeg og holder alt ned, lige vælger noget af det her, og så klikker jeg lige. Når jeg har trykket, jeg holder alt ned og lige klikker her, så tager den faktisk et billede af det her, som jeg så kan klikke lidt rundt med her, for at få, nu kan jeg se her, der står kun current layer, der skal stå all layers. Så kan jeg lige gøre sådan her. Det bliver ikke særlig pænt. Så hvis det ikke bliver pænt, så tager jeg altså den her kloneværktøj, og så gør jeg lige sådan, der må alt for stor den der. Bum, længere ned. Det der farve, måske hernede, og så gør jeg sådan der. Og så tager jeg igen herude. Og så sådan der. Så kan man i hvert fald se det lidt mindre, når man zoomer ud. Ja, Mark Barners Photoshop kurser, så kan du lære noget nyt.